det første maj? Godt. Vi skal høre om sinusrelationer. Og det handler om, det er, at hvis man tager en side og dividerer med sinus til den vinkel, der er overfor, så det samme navn, så giver det den samme brøk. Så lille a det er med sinus til stor a er det samme som lille b, det er med sinus til stor b. Det giver simpelthen det samme tal. Det samme er den sidste her. For at bevise det, så laver man en trekant. Totalt vilkårlig trekant, var det meningen. Og så skal man tegne en højde fra en af vinklerne. Det er faktisk ligegyldigt. Bogen har valgt at tage fra vinkel B, så går der også den. Tegne en højde, den her. Den kalder lige HB. Ligesom ligesom højden ned på siden B. Og den er jo vinkelret på. Det her punkt, det kalder jeg lige for D. Og for kalde det. Så vil jeg prøve at kigge på den trekant, der hedder A, B, D. Og det der er det gode ved den, det er, at den er retvinklet. Og for retvinklet trekanter, der kender vi jo noget. Nu vil jeg gerne bruge den her vinkel. I det her tilfælde. Så har jeg en side, der står lige her overfor. Og når jeg har en modstående katode, så er det jo sinus. Sinus modstående katode. Og det gælder, at sinus til A, det er modstående katode. Det er med hypotenosen. Så skal jeg bare have nogle sider på. Hvad hedder modstående katode? Jeg vil gerne være med. Modkat. Ja, jeg hedder den her. Hvad hedder den på figuren? Jeg har næsten set med min lille fine pil her. HB. Den hedder HB. Så det er den side derovre. Hvad hedder hypotenosen? Den lange side i den trekant. Hvad kan jeg se? Det kan se. Ikke den lange derovre. Så laver jeg lige lidt her. Jeg ganger med C på den ene side, og ganger med C på den anden side. Det er bare fordi, så forsvinder den herovre. Man kunne have sagt, at jeg ganger C over, så det må man sætte op. Og så står den højde her, den står helt selv. Sådan selv. Så gør jeg det samme med den anden trekant, der er en herovre. På den her side, jeg kigger på den vinkel, og der er jo så også lige en modstående katode. Den er også ret vigtig. Og jeg kigger på trekant, hvad hedder den så? B, B, C. Nu er det samme op her. Så kommer jeg måske ikke til mundtlig eksamen, altså bare sige, det er det samme som den der. Hvad hedder den modstående katode i den højre trekant? Den hedder også HB. Den er jo en lille fin pil, så det er jo ikke så svært at se. Den er jo modstående, så det er også HB. Hvad hedder hypotenosen i den højre trekant? Den lange side. A. Ja. Det er i hvert fald den længste. Det er selvfølgelig ikke dansk, den hedder A. Det gør den så lige her. Og så laver jeg det samme trick, som jeg gjorde før. Jeg ganger med lille a på den ene side, og på den anden side. Det er faktisk bare for at få den til at gå væk. Sådan at det, der står tilbage, det kommer også med. Så. Jeg har lavet det samme 2 gange. For den venstre trekant og for den højre trekant. Det der er svaret, det er, at her står HB er lige med det der over til venstre, så sinus til A gange lille c. Der står HB, det er sinus til C gange lille A. Vi er lige gode. Om man regner HB ud på den ene måde, eller på den anden måde, så skal jeg lige det samme. Og nu er jeg langt igen. Nu siger jeg bare, at hvis jeg regner højt ud på den ene måde, og på den anden måde, så skulle jeg gerne give samtale. Det er der nu igen. Herovre der skriver jeg, at
sådan der, og på den anden side, der skriver jeg sådan der. Det må være det samme. Venstre der. Ja. Og så laver jeg en lille trikant, og laver lige sådan en fin pil, så man kan se, nu sker der noget alvorligt. Jeg tager både venstre side og højre side, og dividerer med det samme tal. Det må man da godt i ligninger. Jeg skal bare gøre det samme på begge sider. Det er bare lidt voldsomt tal. Jeg tager den her, og dividerer med sinus til A gange sinus til C. Det skal jeg så også gøre over på den anden side. Det kan man godt kalde et trik. Det er okay. Sinus til A gange sinus til C. Hvad kan man gøre med den her? Hvad med den? Fjern sinus af formen, Ja, man ganger med den, og jeg deler med den. Det kan være. Det kan godt gå ud med hinanden. Så den kan gå væk. Derovre. Ja, den Af sin C, den kan godt gå ud med hinanden. så står der gange der, og der står dividerer med den. Wow, hvad står der så tilbage? Det gør okay, det må være herude. Jeg laver lige en pil, så kan man se. Så er der lille C. Det med sinus. Til C er det samme som lille A delene. Sinus til. Så har jeg vist noget af den, kan man sige. Jeg har vist, at det der er det samme som det der. Det er en lille tak, fordi så tænker man så, hvad så med den? Og der er det okay at sige, at hvis jeg har tegnet en anden højde, for eksempel højden herfra, herover, den hedder HA, Tak, det er helt godt. Det er jo min nej. så kan man lave nøjagtigt det samme bevis. Den skal bare lige viske den anden højde ud og starte forfra, og så se på den ene trekant og den anden trekant. Der er jo noget nyt i det. Så skriver højden op igen på de to forskellige måder, og så får man det. Og der beviser, at det er nøjagtigt det samme, man skal gøre en gang til. Så er der ingen grund til at stå og gøre det. Hvis jeg har lyst til at tegne højden fra C, så vil jeg have den sted. Hvis jeg tegner højden fra ned på siden lille C, så kan man bevise, at det her er rigtigt. Så det er nok at vise den ene af dem. Og så bare sige, at jeg har vist en af de andre lighedstegn, så er det sådan set bare at starte forfra og gøre det hele en gang. Det er der ikke nogen, der gider se på. Man gør nøjagtigt det samme. Så derfor er det vist faktisk færdigt allerede herovre. Jeg er godt tilfreds. Og man laver en